Hej Tutti! Tror du, min obo var en kikkert? Og det måske var ænderne, der sagde lyden? Det var faktisk mig, på mit lille rør. Må jeg låne min obo? For se, den kan faktisk spille som en and. Den kan også spille meget smukt. Også ligesom oboens storebror, engelskhornet. Den kan spille som en svane. Prøv at høre. Ej, hvor lød det dejligt. Nu står du med de to fine ænder i hænderne, og vi kan en rigtig god børnesang, der hedder Rapbanden Rasmus.